Mere og mere det, vi foretager os, registreres elektronisk. Når vi bevæger os rundt, når vi køber ind, når vi bruger internettet eller taler i telefonen, så bliver det observeret, og informationerne om det bliver gemt. Ofte uden at det er helt klart, hvem der har adgang til de informationer, og hvad de kan bruge dem til. Videokameraerne er den mest synlige del af udviklingen. Antallet af overvågningskameraer er steget voldsomt i de senere år, og mange af dem er koblet sammen i avancerede systemer. Danmarks største sikkerhedsfirma er Dansikring, og på deres alarmcentral i Glostrup følger man med i situationen over hele landet. Kommer der en alarm ind, har vagterne i centralen forbindelse til de lokale videokameraer, så de kan se præcist, hvad der foregår derude. I alt er der adgang til flere tusind kameraer fra centralen. Hvis man ser på udlandet, kan man se, at der er en større brug af videokameraer, både på offentlige og private steder. Blandt andet i England er det meget naturligt, at man overvåger blandt andet gader, veje og togstationer og etc. Det gør selvfølgelig, når de øvrige omkringliggende lande har en udvikling, der sikrer sig væsentligt mere på disse områder, som vi ikke har gjort i Danmark, at vi er nye spillere på videomarkedet. Det er naturligt kommet en stor vækst på dette område i Danmark. Vi vil nok umiddelbart se en fordobling af antallet af kameraer, der vil blive sat op på det danske marked i løbet af en 5-7-årig periode. Formanden for Sikkerhedsbranchens udvalg for TV-overvågning, Thomas Lausten, forventer også, at vi vil se flere overvågningskameraer fremover. De seneste analyser, vi har set, både ind- og udland, viser, at man har en højere og højere grad en positiv holdning til TV-overvågning. Den viser, at specielt steder, hvor vi færdes offentligt, der ønsker vi som generelt i vores samfund at få en sikring for, at der er nogen, der holder øje med, hvad der sker omkring os. Det, hvor vi ikke ønsker TV-overvågning i lige så høj grad, det er, når man er meget tæt på os. Det vil sige, at det er eksempelvis steder på toiletter og lignende, hvor man ikke ønsker TV-overvågning. Men man kan sammenligne det lidt med de steder, hvor vi gerne vil have, at der står en politimand og holder øje, men der vil vi også gerne have, at der er et kamera, som holder øje med os. I det kriminalpræventive råd har man forsøgt at undersøge, om de mange overvågningskameraer så faktisk virker. Vi har ikke nogen, kan man sige, dokumenteret videnskabelige undersøgelser, som klart og entydigt peger på, at det virker. Omvendt må vi sige, at det, som vi har snakket med vores samarbejdspartnere om i det kriminalpræventive råd, tyder på, at isoleret set, så har man gavn af det på steder, hvor man vælger at sætte det op i forretninger eller i butikscentre. Det vi derimod ikke rigtig kan belyse, det er, om det, i stedet for at forhindre kriminaliteten, forebygge kriminaliteten, rent faktisk bare flytter kriminaliteten. Det vi også kan sige, det er, at politiet har stor gavn af overvågningsudstyret i forbindelse med deres opklaringsarbejde. Det er så bare ikke forebyggelse, det er så det, der sker, når forbrydelsen rent faktisk er sket. Endelig så kan udstyret jo være med til at skabe tryghed. Der er nogen, der har det godt med, at områder er overvåget. Vi ved, at pensionister og andre har det godt med, at nogen følger med på de steder, hvor de færdes. Men man må bare der, synes jeg, være opmærksom på, at begrebet falsk tryghed skal man altså også forholde sig lidt til. Det, at der sidder et kamera og tigger med en rød lampe oppe i hjørnet, er altså ikke ensbetydende med, at en stor, muskuløs betjener af udstyret kan være på stedet inden for ganske få minutter eller få sekunder, som jeg tror mange mennesker har et billede af. Det er ikke meget, man kan bevæge sig rundt uden at blive optaget her i landet. Ved Storebælt og Øresundsbroen fotograferes samtlige bilers nummerplader. Kører man for hurtigt, bliver man knipset af hastighedskontrollerne. I nogle HT-busser er der diskret installeret kameraer, og der findes simpelthen også taxaer, der optager nogle sekunder af alle passagerer, der sætter sig ind. Jeg har ikke haft nogen, der er stukket af for regningerne siden. Så snart de begynder på noget, så peger jeg bare på kameraet der. Og så ved de, at de er optaget. Og så har jeg ingen ubehageligheder med dem. I butikkerne er video blevet et helt normalt redskab til at forhindre tyverier. Magasin du Nord i København har installeret et af landets mest omfattende systemer, og er meget tilfredse med resultaterne. Vi har overvågning her i Magasin Kongens Nytorv, og i alt ca. 92 kameraer. Det er 2 slags kameraer, vi har. Vi har bevægelige kameraer, og så har vi fast kameraer. Vi har 8 kameraer plus 8 bevægelige kameraer tilsluttet en videobånd,
Så vi er i alt i alt 16 kameraer, vi optager konstant 24 timer, og vi opbevarer videobånd maks 7 dage. De kameraer, jeg bruger, er de synlige for enhver? Ja, kameraer er synlige inde i forretningen. Vi har sat skiltning rundt omkring, som lovgivning det kræver, og vi har gjort meget opmærksom på, at du er alle vores kunder, også vores personale, at magasin er kameraovervåget. Dem, som I retter kameraet mod, altså som I forsøger at afsløre, hvem er det? Jo, men det er ikke personer, det er varen. Det er en stativ, for eksempel, af Hugo Boss habiter. Det er det, vi fokuserer på. Vi går ikke fokuseret på, at her kommer et andet eks-personer, og det er dem, vi skal holde øje med. Men selvfølgelig, hvis vi får en observation på, at den pågældende person har gjort et andet forkert, eller vi har mistanke på nogle ting, så holder vi øje med deres kropsspor. Også varen, hvor man bevæger sig. Men vi starter ikke med at observere på kunder, det gør vi. I takt med, at priserne på udstyret er faldet, er det ikke kun stormagasiner og supermarkeder, men også små butikker, der får installeret video. I skrotøjsmagasinet i Svendborg begyndte man på overvågningen efter et indbrud på kontoret i butikstiden. Jeg synes, det er en rar fornemmelse, fordi jeg synes, det er en sikkerhed for også for os personale, blandt andet, altså, at der ikke sker nogen indbrud, og ligesom at når vi gør kasser op om aftenen, ikke også. Der står vi jo også mange gange lige foran disken og gør kassen op, ikke? Og sådan noget, så er det rart, at vi, hvis der er noget, kan se, hvem det er, der kommer ind. Hvor vil grænsen gå for dit vedkommende? Grænsen, den vil gå, hvis det blev brugt, hvis det blev taget op på et eller andet personalemøde, hvis det blev brugt på den måde, at det kunne genere os, eller hvis det var i vores frokoststue eller sådan noget. Men ikke fordi jeg har det i butikken, det gør ikke noget. Det er ikke altid kun varer og kunder, der bliver kigget på. Der har været en del sager, hvor ansatte har følt, at arbejdsgiverne også brugte video til at kontrollere deres medarbejdere. Det er ikke ulovligt, men fagforeningen HK bryder sig ikke om metoden. Hvis vi snakker om uregelmæssigheder i forhold til personalet, og det er jo det, som vi selvfølgelig er mest optaget af, fordi det er vores medlemmer, som så bliver overvåget ved kameraer, så er jeg faktisk meget sikker på, at man kan finde kilderne, vi bare diskutere og snakke om det på arbejdspladsen. Jeg har hørt mange eksperter i bekæmpelse af svind, som fortæller, at i det øjeblik, man sætter sig ned og snakker med medarbejderne omkring det her. For det første, hvis der er nogen, der stjæler, så holder de op med det i det øjeblik, de er klar over, at der er fokus på det. Og dernæst, i det øjeblik, man sætter sig ned og snakker om det i en gruppe medarbejdere, så bliver man opmærksom på det, og så viser det sig jo faktisk, at medarbejderne ved godt, hvordan svindet er. Så derfor kan man så godt løse det ved at tale sig til rette omkring det. Der skal skiltes med det, hvis man bruger videoovervågning. Det siger loven. Men man behøver ikke fortælle, hvor mange kameraer man bruger, eller hvor de sidder. Og det kan ellers være overordentligt svært at gennemskue. Man kan købe kameraer forklædt som skilte, stikkontakter, røgalarmer, sensorer, eller som radioer, ringbind eller bøger. Firmaet Antec leverer sikkerhedsløsninger, og de forhandler også de små kameraer. Kameraer i den størrelse viser typisk ganske udmærkede billeder, lige så vel som større kameraer, der er fysisk større, vil gøre. Det er ikke her i begrænsningen ligger. Og det er også derfor, det er vigtigt at have en debat om, hvor kameraerne skal installeres, frem for hvor små de kan blive, for de vil givetvis blive endnu mindre, end de er i dag. Der er ikke nogen, der ønsker en uretmæssig overvågning af nogle personer. Omvendt må vi også se i øjnene, at har man en typisk arbejdsplads, hvor der forsvinder ting, jamen så må vi desværre erkende, at i mange tilfælde, så er det personale, der kan gå ind og stjæle ting fra enten virksomheden eller fra hinanden. Det er vigtigt at påpege, at det er en meget lille del i forhold til den tv-overvågning, der generelt findes sted. Jamen, det er imod det, at vi ikke synes, det er rimeligt, at man som medarbejder aldrig ved, hvornår man bliver overvåget, og når man ikke bliver overvåget. Og vi har egentlig opfattelsen af, at man på en arbejdsplads burde kunne snakke sig til rette om, hvordan man skal kontrollere eventuelt svind eller andre ting. Og hvis man laver overvågning, så bør det være noget, der sker i fuld offentlighed, så man ved, det sker. Og hvis ikke, og det skal være skjult overvågning, så må det være noget, politiet gør i et led i en efterforskning. Mere og mere foregår i computernes verden, og der er der mulighed for en ekstremt detaljeret indsigt i alt, hvad der flyder ind og ud af medarbejdernes maskiner. Mange firmaer bruger antivirusprogrammer